Så jeg må sige, at den her, der tænder vi bare. Og der tænder du, og hvad er det, jeg tænder den herfra? Nå, det er sort. Og jeg kan tænde den her fra hvor i landet, fordi der er jo wifi i, ikke? Og det er flagskibsmodellen af Panasonic. Ja.